Skal røre ved den rosin, først skal træet vises, siden skal det spises. En, der har den gren så kær, og på trummen hænger, hver gang han den kommer nær, vil han ikke længere. Hvad du ønsker, skal du få, når jeg blot kan stole på, at du ej vil trumme, når min sang er omme. Denne fane ny og god, giver jeg til Henrik. Du er stærk, og du har mod, du skal være Henrik. Og han svinger fane kæk, børn I skylder ham respekt. Vid det er en ære, denne bro at bære. Det var rigtig flot. Skal vi klappe en gang? Så fik vi tændt juletræet her på Gammeltorv. Og så har vi jo et træ mere, vi skal have tændt. Så nu går vi i samlet flok op til rådhuset. Og så ser vi, hvad der står derom. Så tror jeg, vi er ved at være her alle sammen. Der er nogen, der gemmer sig lidt om på bagsiden af juletræet, hvis I har lyst til at komme nærmere. Det var fint. Man siger jo gerne, at en god gerning kan aldrig gøres for tit. Er skænket af Birte og Christian Pedersen i Øster Ulslev. Så det er hejset ud med kran fra deres have. Det er jo et gevaldigt flot juletræ, der står der. I julen, der skal man hygge sig. Og det kan man næsten ikke få for meget af. Det er også altid dejligt at finde ud af at synge en god julesang. Jonas. Det var flot klaret, Jonas. Det er på et meget hemmeligt sted heromme bagved, man kan få lov til at tænde. Det klarer Jonas rigtig godt. Syng den der på loftet side af nissen. Og så når vi er færdige med at synge, så er der vist lidt julegodter til børnene her. Det tager vi fat i om lidt. Loftet sidder nissen med sammen væk, for jeg vil have min ulegrød i ro og fred, og ingen vil jeg dele med. Men rotterne de hopper, og de danser, og de danser, og de svanser. De kigger efter grøden, og de danser, og de står om nissen tæt i rinkedumfam. De ikke holder af. Når katten kommer, skal det nok blive stop. Så bliver alle rotterne så bange, oh, så bange, oh, så bange. De vender sig og danser et par gange. Og i to, tre, så er de væk. Det er nemlig rigtigt. Erhvervs- og Turistforeningen, de har været hen og sammen. Og så har de fået bagt nogle norske kleiner, og der er også noget kakao. Nu ved jeg, at der er rigtig, rigtig mange mennesker her, så allerførst, så er det i hvert fald børnene.
og deres søskende, der kan få. Og så kan det måske være, at der er til et par enkelte voksne, men jeg ved det ikke. Jeg har fået en trop.
Yeah.